Og værsgo. Hvis du godt, at Rasmus Seebach startede med at snakke til en trum, høj på subkultur fra staternes slum, så droppede han rap, og det var slet ikke så dumt. Bang! Det største album i dette millennium. Og Lucas Graham fik ikke succes på halvanden dag. Han startede med hardcore rap på Christiania. Så indså han soulsang var hans sande fag. Og bang! International landeplag. Så start med at rap og drop det så for sang. Det er den bedste opskrift på The Big Bang. Så hvornår lærer du at synge? Spurgte min makker. Nu er det på 20 år, du ligesom bare stadig snakker. Jamen lige om rapper stadig, er man synger sin kvæd. Det bliver først stort, når folk kan synge med. Min far skulle have givet mig en tur over knæet. Men han tvang mig ikke til sang. Han accepterede, at jeg ikke gad afsted. Så nu er det på tide at smide det hvide håndklæde. Jeg får aldrig styr på de hooks og bid med de skide omkvæd. Ja, jeg er en mangelfuld sangfugl med min helt egen skide skæve skala. De høje toner når jeg nok først, når jeg kommer til Nangiala eller Nangilima. I den her inkarnation, der kan jeg kun fyre rim af. Jeg bliver aldrig nogen Per Varotti. De modne mills vil have Robbie. Eller teenage tøser vil have Toppy. Men hvad fanden er det for noget gøjl at gå op i? Snak om at passe ind og blive en carbon copy. Vi ikke skriver i CC-feltet for at få den syge single. Ingen der kan se i verden fra min synsvinkel. Så fucker hukken hæl og knæpper klippen tog. Jeg har en smuk sjæl og den slipper jeg fri nu. Hele min livsglæde er printet ved musik. Og alle de negative tanker de kan sutte pæt. Jeg mener dyrk er en kønslig omgang en samleje. Min rute er unik selvom vi alle skal samme vej. Hvad er livet andet end at gå på en tynd tråd af tvivl, og så bare gøre det alligevel. Jeg ved hvor lidt jeg ved, men jeg ved lidt, at det skæve det er det skægge, det perfekte er kedeligt. Man nytter det at mestre Doremi, hvis mi er den rille man sidder fast i. Og så er der den version jeg slet ikke magter. Doremi, jeg tror at jeg har X-faktor. Jeg skal nok tage de sanglektioner. Lige nu har jeg for travlt med at tjekke mikrofoner. Lad mig springe ud som sanger, men først når jeg er 60. Har 1000 rim i hovedet, de 900 er fresh. Så det er det jeg siger til min makker i dag. Jeg snakker stadig til trummen, for trummen snakker sgu stadig tilbage.